Det er Shipman 28 her. Ny hatch. Riggen bør udskiftes. Jeg kan bruge lidt rengøring. Der er sprayhood, som ligger og vinteropbevaring. Ankerkæde, spil fungerer fint. Nye instrumenter. Gamle instrumenter, som der sad der engang. Det er ikke så pænt. Men sådan er det. Endeligt. Det er i lidt dårlig stand, men fungerer. Det kan sagtens laves. Bomben er selvfølgelig taget af. Riggen er nede. Hønerne er til vinteropbevaring. Har det rigtig godt. I god stand. Så båden er jo rundt lige nu, fordi den er fuldstændig fyldt op med alt den harpengud her. Skal lige gøres klar til sommeren. Der er selvfølgelig en masse sådan fugt fra vinteren. Motoren Yanmar 8 fungerer. Nu starter den op lige om lidt her fra vinteren. Den har været vinterbevaret, så det vil sige, at vandet er blevet taget af, og der er blevet fyldt vintervæske på, eller hvad det hedder, frostvæske. Så nu får den startet op, selvom den starter. Det gør den som regel. Så det er godt.